For første gang har der været et flertal i det danske folketing om, at man skal rent faktisk beskytte, eller man er nødt til at beskytte vores grundvand. Nu står jeg foran Danvas hus i Skanderborg. Det er brancheforeningen for danske vand- og spildevandsforsyninger. Jeg skal ind og tale med direktøren derinde, og vi skal snakke om vand. Carl Emil, nu har vi fået en aftale hjem. Hvorfor har det taget så lang tid at komme derhen, hvor vi kan få værktøjer til god grundvandsbeskyttelse? Det er politik. Det er en af årsagerne. Og fordi der jo har været et slagsmål om, hvordan skulle det her finansieres. Den aftale, der er kommet på plads den 11. januar 2019, den er ekstremt vigtig. Hvorfor er det et stort skridt? Det er et stort skridt, fordi for første gang har der været et flertal i det danske folketing om, at man skal rent faktisk beskytte, eller man er nødt til at beskytte vores grundvand mod forskellige former for anvendelse. Hvem er involveret i den her aftale? Er landbruget med i? Ja, det er de. Aftalen den har faktisk sit udspring i et arbejde, vi har lavet sammen med Landbrug og Fødevare. Ja. Baseret på et møde, vi havde på Folkemødet i 2018 i juni sidste år. Og der blev vi enige om, måske skulle vi prøve sammen at finde et eller andet grundlag, som vi så kunne spille ind til politikerne. Og det grundlag har de brugt. Og det er nogle områder tæt på boringerne, som vi ønsker at fjerne risikoen fra miljøfremmede stoffer og sprøjtemidler, så det ikke trænger ned i vores grundvand. Ja. Er det så nok? Nej, det er det ikke. Det, der er behov for, det er, at længere væk fra boringerne, derude, hvor grundvandet dannet, vi kalder det grundvandsdannende opland, der har man også behov for at gøre noget på. Og det er mange vandværker allerede i gang med. Man laver frivillige aftaler med landmænd, og med de andre arealbrugere, der er, om ikke at lave forurenende aktiviteter i de områder. Ja. Carl Emil, vi skal smage noget vand. Okay. Og jeg har taget tre forskellige vand med til dig. Spændende. Jeg vil kunne godt tænke mig, at du udpeger den mest naturlige grundvand. Ja. Jeg synes, vi skal starte med den her skål og smage på den. Godt. Det synes jeg faktisk smager okay. Ja. Carl Emil, når du tænder for vandhanen, hvad føler du, når du tager sådan et godt glas vand? Jamen, det nyder jeg. Altså, jeg nyder den friskhed, og den, jeg kan godt lide det koldt. Jeg nyder også at tænke på, at jeg ved, at det er sundt og sikkert. Og det synes jeg er dejligt. Det er noget af det, vi kan have i Danmark. Er det unikt for Danmark? Det er unikt, den smag, der også er der. Meget tit så er der jo tilsat noget klor. Det er stort set alle andre lande, og de fleste steder kan man smage det. Okay, jeg har vand nummer to her. Ja. Den er også klar og god. Skål igen. Skål, ja. Du prøver at smage den op mod den der. Mm-hmm. Det var nummer et. Temperaturen gør jo noget. Først det virker i den sammenhæng lidt flad, ikke? Ja, altså. Okay. Skål. Det her det er ubehandlet, tror jeg. Det kan jeg næsten lugte allerede. Og jern kan jeg smage, tror jeg. Sådan ligesom et gammelt sommerhusvand for 30 år siden. Er det råvand? Det er råvand, ja. Så hvad er det mest naturlige grundvand her, tror du? Ja, det er det her. Det er helt klart den der, ja. Det der, det er fristappet råvand fra Ruballegård i Horsens. Det her, det er fra Rema 1000. Okay. Det er demineraliseret vand. Nå, det passer med, at den var flad. Den var flad, ja. Ja, okay. Okay. Og det her, det er simpelthen gletsjervand. Okay. Og er det derfor, det er så koldt? Det hedder. Ja, det er fuldstændig. Det er lige smeltet.